Så vil jeg, så kommer vi til dialog, som vi kører fra nu af til klokken, ja, til klokken 6 næsten, ikke? Og så håber vi på, at maden kommer ind derude. Jeg tænder lige min telefon, hvis han skulle finde på at ringe, for der er lukket alle døre. Det vil sgu helst have maden, så ikke? Han ved godt, at han skal køre ind ad den dør, så jeg sætter lige min telefon til, hvis han skulle finde på at ringe til mig. Nå, men jeg vil lige sige tak til jer alle sammen for alle de foredrag, der har været, al det energi, I har lagt i det med foredrag og med alle mulige andre ting og medhjælp. Og skal vi lige se? Okay. Ja, ja, men det er altså det, der sker, når jeg bliver nødt til at tænde for den, ikke? Det var en fra Spanien, der skrev, at det gik godt med butikken. Jo, jeg vil sige tak for al det energi, I har lagt i det. Der kom jo en masse af dem ekstra ind i dag. Der er faktisk op på 68 tilmeldte, ja. Eller opskrevne. Der var sikkert også nogen, der blev syge eller blev væk eller et eller andet. Men der var 68, der er meldt til i alt. Så det er jo rigtig god tilslutning. Det er godt. Og jeg vil sige nogle forskellige ting. Jeg er virkelig glad for, at der er kommet så mange. Alt det hjælp, der kommer til alt det. Alt det her, I ser i den her sal, det er noget, der startede i 2003. For længe, længe siden, altså 21 år siden, hvor vi så har lavet 270 udstillinger, og den vi stiller op i næste uge, eller to uger i Odense. Og det er, der er jo rigtig mange, der har været med her på rejsen. Nogle, der heller ikke er her mere, Tage Buch for eksempel, Tone, alle mulige andre. Niels Danielsen, alle mulige, har været med i den her kæmpe lange rejse, hvor vi jo bare egentlig bærer en stafet videre til den næste, der skal gå videre med det her, ikke? Det skal jo. Og så vil jeg sige, at det vi fortsætter med at gøre, jeg vil også lige slå et slag for, at vi har jo sommerskole, det vil jeg lige nævne, og det kan I se nede i det her blad, der er den himlen på sommerbladet. Der er sommerskole, hvis der er nogen, der har lyst til, der er mange, der melder til, men der er stadigvæk pladser, fra den 5. til den 9. august i Klint, de er sommerhus, og så er der nogen, der selv har lejet sommerhus, og vi også selv har lejet sommerhus, så vi holder det sædvanlige. Vi kan gøre, men det bliver holdt i sommerslottet i år. Ikke i den der bolig, vi plejer at have, fordi det huset er blevet gået over til 17 og sådan noget. Men der er stadigvæk som altid sommerskole i Klint fra mandag til fredag, den 5. til den 9. Og det er jo fordelen ved at komme os også. Det er fordelen er, at vi har en rigtig god lærer. Og at kurset skal byde det 0. Og det er jo svært at konkurrere med. Og det vil sige, at man betaler for det bolig, man bor i, det må man altså enten selv finde ud af, som en hel masse af jer gør, eller vi hjælper jer med, at man kan bo i sommerslottet. Hvis man bor meget tæt, så kan man bo op til 20 mennesker, hvis man ikke bor så tæt, så kan man bo 9 eller 10. Det kommer lidt an på, hvordan det bliver skruet sammen, ikke? Og så har vi jo alle de her udstillinger, der kører. Vi har et rigtig godt samarbejde, som jeg startede med at sige, med Thor Gjørvad i Sverige. Vi støtter også Stiftelsen i Göteborg, for det ikke skal være løgn. Og det gør vi faktisk for det hedder Martinus Dialogfond, hvor jeg er formand. Og vi støtter, fordi at vi har bedt om det. Vi byder ind på det. Vi støtter faktisk Rolby i Göteborg. Vi støtter Thor med at køre rundt over det hele. Og så der, han hjælper Søren Jensen i Ystad og Noreen, hans kæreste. Noreen. Hun hedder Nahit. Nahit Noreen. Forskyld. Så hun har været over og besøge os her på Grønbymester og sagt, at vi vil godt have stærkere samarbejde med os. Og det er vi kun glade for, at der bliver bygget broer, og folk arbejder sammen. Det er jo rigtig vigtigt. Og hvad er der mere, vi skal se? Vi kører de sædvanlige messer, de her kropsenormmesser, de fire, de to i København og så Aalborg og Aarhus. De kører stille og roligt derudad. Der kommer rigtig mange mennesker, 2, 3, 4, 5.000 hver messer. De er jo store messer, dem der. Og det er rigtig godt. Der er rigtig mange, der ser os. Og vi er altid med vores annoncer i. Vi skriver vi om det tredje testament, der har været til jord, der har store annoncer, vi får også gratis annoncer i de blade der, det er rigtig godt. Og så har vi selvfølgelig her, der er nogle af jer, ved jeg, som vi har talt med i Brøndby til messen, og vi har også nogle, vi har talt med til Aalborg messen. Vi har jo herinde i lokale 1, eller lokale 3, der har vi i livets skole, der har vi jo studiegrupper hver 14. dag. Det er Johnny Weber, der kører, kan du lige række hånden op, Johnny, hvor sidder vi inde. Der sidder Johnny, og jeg hjælper til, når jeg er hjemme og ikke er ude at arbejde i fremmede lande. Så det vil sige, at der har vi stadigvæk to gange tilbage, den 7. april og den 21. april. Og den 21. april har vi fornøjelsen af, at Katharina Kusk vil holde foredrag, kan vi ikke putte den op der sidder Katharina. Og hun vil holde foredrag her i Kilden, i lokale, mødelokale nummer 3 over på den anden side. I kan gå over, vi har nøglen og tipsene til, så kan I gå over og se, hvordan lokalet ser ud.
Og der kører jo studiegruppe fra klokken, altid fra klokken 12 til klokken 3. Og hvis der er foredrag, hvad der er hver anden gang, så er det fra klokken 15 til klokken 17. Så det er sådan, foregår det. Hvad vil du egentlig tale om, Katarina? Ved du det? Nej. Du ved det ikke endnu, vel? Men du finder på noget, ikke? Jeg arbejder lidt med at få Martinus ned over en pilgrimsvandring. For at gøre det mere praktisk. Og det er noget med reinkarnation og karma at gøre, ikke? Ja. Men det glæder vi os meget til at høre. Du har jo holdt et par foredrag i Jylland, ikke? Og du er også begyndt at holde på messerne, ligesom Jens Erik er begyndt. Så vi bliver aflastet. Så er det ikke det mig, der skal helt sikkert holde to foredrag hver gang. Så I går ind og stepper ind og supplerer, og vi uddelegerer. Fordi vi er så heldige. Alle dem, der står på de der stande i kropscellerne, de får kun et foredrag. Men vi får altid to foredrag. Og det er fordi, vi er virkelig på bølgelængde med de Susanne Mehl og dem, der kører de her udstillinger, og moren i sin tid. Og vi får altid en rigtig god stand. Vi får en information. Altså, de forfordeler os på en god måde. Eller vi har en god kemi med dem. Så vi har nogle rigtig gode standplaceringer. Og vi får altid lov til at holde to foredrag. Og det er jo rigtig vigtigt. Og vi har altid den oplevelse, at om fredagen, der kommer alle gymnasierne, der bliver kørt, og her til Brøndby i store busser fra alle omgangsgymnasierne. Vi gjorde det også i Aarhus og Aalborg, der bliver kørt. Så om fredagen bliver alle de der gymnasieelever, de får at vide, at deres lærere skal gå ud og se de her kropsindholdmæsser og skrive om det spirituelle og det religiøse principper og alt det her. Og der er jo rigtig mange, der går over og hører det, vi fortæller om. Især i den her tid, hvor det alle sammen spiser lidt til, og der er høj bageriet alle vejene, ikke? Så begynder folk jo lidt at tænke over, hvad er det, der foregår. Så stiller de jo de store spørgsmål. Det er, når krisen krasser, så begynder folk at tænke, hvad er der foregår. Og det er jo det, Martinus sagde, at vi jo vil bruge for det her i den grad i fremtiden. Fordi de gamle modeller kan ikke bruges. Han sagde jo, den gamle måde, vi arbejder på, er ligesom et kludetæppe, der bliver lappet med lap på lap. Og til sidst kan man næsten ikke finde ud af, hvor lapperne skal holde sammen. Så der skal findes en helt ny verdenskultur. Det er jo det her er begyndelsen til. Og så vil jeg lige sige to ting. Det er fra dem i Tisted. Per og Monika. Der er to sæder, jeg skal læse op. Den ene, det er... Skal her, Jan, vil du stå op og sige, at Per og Monika ønsker henvendelser fra foredragsholdere, der kan holde foredrag i Tisted. Og det er Per dernede og Monika. Som Monika der og jeg. Og de gør et kæmpe arbejde op i Tisted for at trække folk til sig, til at holde foredrag. Og vi vil gerne have nogen ud her fra livets skole, eller fra alle jer, der er tilknyttet livets skole. Jeg har selv sagt, at jeg kan gøre det, når jeg får tid. Og jeg ved, at Katarina kunne godt finde på at holde foredrag derovre, måske også Jens Erik. Alle, der har lyst, jeg ved også, at Jens har lige holdt lidt deroppe. Jens Lindsby har holdt lidt, og Jes Abo har holdt lidt. Der er flere af jer, der har holdt, det går jeg glemt at sige nogle af jer. Alle, der har lyst til at hjælpe Per og Monika, bare sige til. Det er vigtigt, at vi har nogen op, der kan sige nogle kloge ting om åndsvidenskaben. Og så her står der her, det er sådan mere privat. Vil du kontakte kulturrummet i Tisted Kommune og spørge om udstillinger om der kan komme udstilling på biblioteker? Vi har tre af dem i Tisted, Hørup og Hansholm. Desuden plantagehuset, hvor vi holder foredrag om. Og det er jo selvfølgelig det, vi gerne vil have præcis her i gang. Vi har jo de her, efter kropsen og åndmesteren, det er bare, vi sætter sådan noget op, som det her for eksempel. Eller de der sorte, vi har nede bag på væggene. Det er ret let, det kan vi lynhurtigt sætte op. Det tager en time til to til tre, efter hvor pænt det skal være. Men de der biblioteksudstillinger, det er jo nogen, der som rent fylder lige så meget som hele det her rum. Hvidovre Bibliotek, Tostrup Bibliotek. Frederiksværk Bibliotek, Herning Bibliotek har vi udstillet, det er bare nogle, jeg kan lige huske, jeg selv har sat op. Sønderborg Bibliotek. Det er jo kæmpe rum, hvor vi har det, der hedder den røde tråd, eller den, jeg viste til begyndelsen, der hedder til den røde tråd, og senere kom til at hedde Vindue til Evighed. Det er en, der er konstrueret af Rolf Elving. Vi bad ham om at hjælpe os, og han er ret god til at tænke sådan noget ud. Det tænkte han ud en gang i 2007, og senere er det blevet forbedret i 10. Men det er den her brochure, den handler om, den hedder oprindeligt en rød tråd, og nu hedder den et vindue til evigheden. Og det er sådan en let måde at forklare åndsvidenskaben på ret hurtigt. Vi kan lige gå rundt og kigge, og vi sætter ikke symbolforklaringer op ved siden af det. Det er for tungt. Vi sætter simpelthen nogle holder på væggen med den her i. Så dem, der går igennem udstillingen, de kan bare tage den her med, og så kører de i en bestemt rækkefølge.
så man går rundt langs væggen og følger udstillingen, så kan man bare læse her, så kan man sætte med hjem og tænke videre over det. Og der står en masse informationer på bagsiden selvfølgelig. Så det er egentlig med, og den erfaring vi har, det er, at vi, når vi holder udstillingen, så skriver vi jo folk op, om de er interesseret i nyhedsbrev, sommerskoler. Der er også online-kurser, som vi har snakket om. Han er lidt beskeden med det, men derfor siger jeg det heropfra. Der er online-kurser hos Jes Arborg, der er skudt en gang tilbage i den her udsrunde på mandag, eller sådan noget lignende. Men ellers så starter han jo igen til efteråret, regner med, så der kører en online-gruppe der, som der er alle kan være med i. Jeg spørger Jes Arborg, du sidder derovre ved det bordet. Jeg og bagefter. Jeg kan anbefales. Du kan anbefale det? Ja. Ja. Hvorfor kan du anbefale det? Det er fordi, der kommer nogle gode... Kan vi få højtaler, eller kan vi få mikrofonen på? Jamen, Jes, han er god til at komme med nogle gode forklaringer og have symbolerne med. Og der kommer alle mulige spørgsmål rundt omkring, og han er god til at samle det sammen. Så det er en fin lille gruppe. Hvor længe har du været med? Jamen, vi kører grænkursus nu her. Ja. Og jamen, lige her i år. Jeg ved ikke. Ja. Det var her i år. Ja. Og så vil jeg lige spørge dig, mens du har mikrofonen, kan jeg se. Hvad laver du selv i Viborg? Altså, vi har også en studiegruppe, ja, hvor vi mødes fysisk. Jeg synes, det er online. Det passer mig rigtig fint, at det er online. Ja. Men vi har valgt at mødes fysisk. Ja. Og der tager vi forskellige artikler op og småbøger. Vi har lige haft Bøndens Mysterium. Ja. Okay. Og du holder også selv foredrag, ikke? Jo. I nogle spirituelle kredse oppe i Viborg, eller hvor er det henne? Jamen, der er sådan nogle, der arrangerer spirituelle foredrag, og der er jeg så blevet bedt om at komme og fortælle om Martinus. Ja. Det er 2,5 timer, så det glæder jeg mig til her i maj. Det er godt. Ja, det er jo rigtig godt. Det er de nye foredragsholdere. Der kommer nye ind og holder foredrag, det er rigtig godt. Det er jo ikke alle, der skal holde foredrag, men nogen er gode til det, og nogen skal køre studiegrupper, og nogen... Vi hjælper et hver fugl piper med sit næb. Nogen hjælper med det ene, og nogen hjælper med det andet, og nogen hjælper med det tredje. Og sådan er vi er jo forskellige, og på den måde, vi kan hjælpe på, det er jo godt med alt det her. Nogen hjælper med at stille udstillingen op, og nogen de hjælper, Johnny han hjælper mig utrolig meget med at køre lagersystemet. Så vi pakker og pakker i. Altså, det er, vi hygger os helt vildt med det. Vi tager drikker kaffe og snakker en hel masse. Men det er noget, der tager kolossal tid at holde styr på alle de udstillinger. Og hvor skal de hen, og hvor skal de skal pakkes ned og pakkes ud, og det skal sorteres. Og jeg skal være helt givet i det hele. Vi havde et system, en af dem der manglede pindene til. Men det var bare sådan en lille ting. Det er vigtigt, når man kører til landet eller landet, at det er pakket korrekt. Det er ligesom at tage på campingtur og have glemt blusset til at varme mad på. Altså det hele skal bare virke, og det skal virke hver gang. Altså hånden har vi lavet så mange fejltagelser, så vi er næsten eksperter i at bakke det. Så vi ved bare, hvordan det skal gøres, ikke? Ja. Så tænker jeg på, at det kunne være, at I har nogle spørgsmål. Jeg vil lige sige, inden I stiller spørgsmål, så vil jeg sige, for jer nye, jeg ved, der sidder nogle nye rundt omkring, når vi får maden, så kan vi derefter kan vi gå over, eller før maden, eller efter maden, vi går og se mødelokale nummer 3 og nummer 1, det kan jeg vise jer, fordi dem, der kender det, det er der, det foregår, mest lokale nummer 3 fra nu af. Der har vi fået en fjernbetjening, så vi kan få det til at virke hver gang. Man kan skrive sig på. Nå ja, man kan skrive sig på sedlen hernede, kan du vise dem sedlen, Jens Erik? Man ligger sedlen hernede på pulten, der kan man blive skrevet op. Der ligger også en kuglepind, og der kan man blive skrevet op på den her, så får man noget videre med studiegrupper, alt det der. Man skal bare bruge jeres navn og e-mailadresse. Så skriver jeg rundt. Vi har ca. 560, vi skriver til. Og det er alle sammen nogen, der samler op for messerne gennem tiden. Hver eneste gang skriver vi nogen ned, og de får informationer på gammeldags e-mail. Så alle kan se, hvad der foregår med de der ting. Også mange er kommet her i dag, rundt de har set det der. Og så synes jeg, I skal stille nogle spørgsmål om alt det, der foregår. Hvem har lyst til at spørge om noget? Conny? Ja, jeg hedder Conny, og jeg er begyndt at tænke ret meget over det der med, at vi ikke skal være kødspiser. Og det er fint for mig, det har jeg ikke været mange år. I 22 år har jeg ikke været kødspiser. Og i 16 år har jeg ikke været fiskespiser. Og så er der visse dyr, der efterhånden bliver fjernet fra jorden, som ikke spiser kød. Vi har en del dyr, som også. Men
så tænker jeg på fugle, og jeg tænker på fisk og andre. Altså, hvad sker der med dem? Er det fordi, de også bliver vegetarer, eller hvad? Er der nogen svar på det? Det er i hvert fald noget, jeg går og spekulerer på. Prøv lige at stille spørgsmål helt præcist. Hvad sker der med fugle? Der er ikke ret mange fugle, der er vegetarer. De fleste fugle er jo det samme med fisk og havdyr. Altså, hvad sker der med verden, hvis alle skal holde op med at spise kød eller noget i den stil? Nå, altså jeg tænker, jeg kommer fra landet, for eksempel. Nu vil jeg hellere sige om køerne. Jeg kommer fra en svinefarm og en kofarm. Og jeg tænker, hvad skal der blive med alle køerne og alle grisene, hvis vi holder op med at spise grise og køer? Jamen, de vil jo sikkert komme til, formodentlig, rent gætteri, der vil jo blive nogen tilbage, nogle naturkøer, der går rundt, eller nogle naturgrise, der går rundt. Vildsvin, for eksempel, som der altid har været. Og resten, de vil, hvis ikke der er plads til dem for reinkarnationsprincippet, så vil de blive født på en anden planet. De vil trække an, de vil hellere blive født et andet sted. Og fuglene, ja, de kan vel bare være her stadigvæk. Jeg tænker, at i høj grad vil... Martinus siger, at de dyr forsvinder, som er farlige for os. Altså slanger og giftige dyr. Og han siger også, at junglerne forsvinder. Der er jo mange, der sponsorerer, at junglerne skal bestå, fordi det er jo at gå mod vinden, fordi det er... Junglerne skal ikke bestå. De skal forsvinde, fordi de er fuld af giftige dyr. Ja. Så der kommer til at... Det er egentlig det, han fortalte, det han sagde i dag. Martinus, var det ikke Martinus, der sagde det i foredraget i dag? At alt, hvad der er giftigt og farligt for mennesken, det forsvinder fra jorden. Det trækker væk. Altså, ligesom dinosaurerne forsvandt. De var her 100 millioner år, og de forsvandt på en dag. 100 millioner år boede de her. Og så kom der lige en planet, der sagde, så er de væk. Så det, der ikke skal være her, det forsvinder jo. Det vil der være nogen, der kan besvare det bedre end mig. Jeg hedder Per, og vi holder foredrag op i Thisted. Og jeg sender e-mail ud til cirka 200. Og så tager vi rundt forskellige steder og sætter plakater op. Og jeg blev opfordret til det for en 6-7 år siden, og vi holder cirka 15 foredrag om året. Men man skal jo ikke prædike, men når jeg kommer med de plakater der og sætter op i en forretning, hvis det er noget med Gud at gøre, så vil de ikke have den. Nå, ja, så går vi andet sted hen og sætter op. Men nu har vi lige haft et foredrag for et par gange siden, og der var overskriften jo, livet efter døden, livet efter døden. Og nu vil jeg sige, I cirka 4 år, da jeg kom ind i kirkesalen, så også i kirken gang imellem jo, når der er nogle gode præster. Men inde i det kirkecenter, der er en, der hedder Bent, og der det hedder Kaffe med Bent, så mødes man der. Jeg har min egen te med, og så får vi et rundstykke med marmelade på. Og da jeg kom i de der cirka 3-4 år, og sidder der ved et bord sammen med 4-5, som de er 6 personer. Og jeg har aldrig nogensinde prædiket med Martinus. Men den mand, der har den største vinduesfabrik i Danmark, det er oppe i Uhop, han var lige pludselig kommet med til de møder der. Og han fortalte om, at de snakker om alt mellem himmel og jord. Men vi snakker ikke religion, det vil aldrig have gjort. Men så da jeg kom sidste gang, forrige fredag, torsdag var det, så kommer Bent ud til døren, og så siger, Per, du er ikke velkommen her, vi er alt for forskellige. Du skal ikke komme mere. Jeg var helt chokeret, jeg har aldrig fornærmet nogen som helst. Men så kørte jeg og Monica ind til varehus, og så kørte jeg altså tilbage. Og så kom han ud i døren igen. Så sagde jeg vil altså ind og høre, hvad meningen er det. Så sad den direktør der for vinduesfabrikken sammen med 4 andre, og så sagde han, du har ikke noget at komme af efter.
du skal bare ud, du har ikke noget at gøre her. Og jeg tror, at han har set den plakat, der er livet med døden et eller andet sted. Jeg kan ikke se anden grund til det. Du skal give ham den her vindue til evigheden. Nej, ja. Jeg har snakket med ham flere gange og hørt hans foredrag om vindueskrabrikation. Gik væk. Hallo? Jeg har hørt hans foredrag og været henne og se hans fabrik, og vi har altid snakket sammen, fordi jeg også selv laver vinduer og døre. Der er jeg selv her firma. Så det er helt, det er helt mærkeligt. Og jeg sender jo 200 e-mail ud hver gang, vi har foredrag. Og imellem dem er der 40 eller 45 præster, der får det. Og der er kun to af de præster, der er meldt fra og ikke vil modtage det. Så det, jeg er helt chokeret over det her med ham. Jeg svare på det. Jeg vil lige følge op på tråden der med Per, hvad han siger. Og det vi oplever med præsterne, for eksempel, der vil jeg sige, det er ude i Brøndby. Før i tiden, der har været, hvad skal jeg sige, de mere materialistiske åndsforskere, de har jo haft det sådan, at det der med kirken, det er helt forfærdeligt. Sådan har det slet ikke, og det er ikke nogen af os, der har det her. På, ude i Brøndbyhallen, der går vi altid hen og taler med præsterne. Præsterne går hen og taler med os. Og det er fordi, vi altid har bygget bro til dem. Fordi vi står på ryggen af det første og andet testamente. Ikke? Det gør vi jo. Og vi er altså meget af det samme. Man behøver kun at tale om det, man er enige om. Vi er enige om bønden og tilgivelsen. Det kan vi alle sammen blive enige om. Det er klogt at bede. Det er også klogt at bruge tilgivelsen til dem, vi kan lide. Og dem, der ikke kan lide os. Det er jo det, Martinus anbefaler. Det er præcis det samme, kirken siger. Jeg var hen og talte en time med en præst. De kan stå med sådan nogle sædler, man lige kan trække en sædler, og så står der en eller anden skriftord. Og så snakker vi lidt, og så kom jeg lige i gang med at tale om en præst i Brøndby. Og så, hun havde konfirmationsforberedelse. 50 år gammel, cirka. Og hun underviste konfirmander. Og så havde hun rigtig svært ved at forklare det der, hvis ikke de nu troede og sådan noget, bønden og sådan noget. Så siger hun, det er da bare nemt at sige. Du går bare ligesom Martinus. Du behøver ikke at tro, bare brug bønden. Det er du bare at sige til dem. De behøver ikke at tro. Du kan bare bede, bare så se, hvad der sker. Og det synes jeg var en mega god idé. Og så siger hun til mig, også det der med helvede, det tror jeg jo ikke på. Det skulle hun nærmest viske til mig, så de andre gjorde det. De går jo i en... præsterne er også kloge, så de kan godt se, at det er meget af dommerne i Bibelen ikke passer. Men de har fået en bestilling, og de har en løn, ikke? Og det skal de jo leve af. Så hvis man siger reinkarnation, så bliver man jo helt... Så bliver man gået, ikke? Så det skal man ikke sige. Men de fleste af dem tror jo på det, men de kan ikke snakke om det. Så det er jo en frygtelig dilemma, de er i. Men vi har jo en rigtig god snak med de derude. Der er en gammel mand, der er pensioneret præst. Han kommer altid hen og snakker med os. Og ja, det er jo tak. Vi har en god snak med dem. Tak, Jan. Ja. Nu var det jo en fri ja. Mikrofon. Ja, det og det. Jeg ser, at nogen der vil spørge om noget, frem for nogen der vil fortælle om noget. Så er der andre spørgsmål, så hører vi gerne. Jeg vil godt spørge om du snakkede om, eller der var, nej, det var det kvindelige og det mandlige, der var på her lige før. Ja, yes. Der blev der snakket om altså det her dobbelt polede menneske. Ja. Og Freja Kirk kom på til sidste billede der af Freja Kirk med sangteksten. Og så var der ligesom, så gjorde Jens opmærksom på, at når man her er der ikke tale om, som Jens sagde det, nogen, der vil være et andet køn, end hvad de er. Og så kan man bare til at tænke på, at hvad har Martinus sagt om transkønnet? Altså folk, der føler sig som det modsatte køn, udelukkende, frem for nogen, der føler sig som begge køn. Ja, jeg tror, vi skal være Jens. Ja. Jens Bys svar på det. Det altså, der sker jo... Det lyder meget højt, det skal være meget. Jeg tænker, at for transkønnet, der gælder det, at det bliver den modsatte pol, der bliver den førende. Altså det, som Martinus for eksempel har beskrevet, er, at hvis børn bliver voldtaget, så risikerer man, at hvis de for eksempel bliver voldtaget af en mand, så risikerer man, at det er jo sådan en situation, hvor de har en kvindelig rolle,
at deres kvindelige pol bliver den førende, og det er jo der, jeg tænker, at transkønnethed opstår. Altså, den er meget stærkere og større end deres primære mandlige pol. Besvarer det til spørgsmålet? Nogenlunde? Ja. At Martinus siger jo også, at stadig kommer ind i en periode med kønsforvirring. Jeg kunne se, at nogen skal sige det en gang i et foredrag, for han skriver simpelthen om. Vi er nok i øjeblikket i en periode med kønsforvirring. Altså, tænker jeg. Det dækker over alle de her ting jo. Det der er usikkerhed om de ting. Men for det, altså, når polerne er tæt på hinanden, så kan det godt være, og det er jo det, der måske sker for Freja her, ja, at hun på en eller anden måde bliver bevidst i den mandlige pol, og derfor kan hun ikke opleve sig som en kvinde. Ja. Men det er jo fordi, polerne på et eller andet plan er tæt på hinanden, ikke? Jo. Men med de transkønnede, der tænker jeg, at polerne er blevet byttet om, altså så det bliver den feminine pol for en mand, der bliver den førende, hvor det skulle have været den maskuline pol, ikke? Han kommer i hvert fald meget ind på det med, at ved forførelse af mindreårige, der kan det give i over flere inkarnationer give forstyrrelser i det med kønsopfattelsen. Okay. Men det er jo ikke sådan, vi kan huske dem til, at vedkommende er blevet voldtaget. Det her kan være sidste forhold, det kan være sket der, og så bliver der en forstyrrelse i det. Det kan være, at Jens skal snakke mere om det. Men det der med, at man forfører den mindreårige, det er jo det, der kan skubbe polen. Han siger, at det er et ledelsestræ, der kan gå ind over 3-4 inkarnationer. Skriver han i livets bog. Det er faktisk noget af det værste, man kan gøre ved et menneske. Det er at overfalde den på den måde. En anden ting, det er at beskutte osv. Men det der, det er faktisk noget, du skubber til polerne. Ja, det er rigtigt. Ja. Ikke om du kan uddybe det, Jens? Nej, jeg synes, det er, du siger på det. Det er rigtigt, det du siger, at jeg ved, at jeg skulle uddybe det. Ja. Ja. Ellers er der nogle bøger, man kan læse dybere i det. Ja. Bind 5, livets bog, står det meget udførligt, synes jeg. Og i To slags kærlighed, ja, står der også noget om det. Småbogen, To slags kærlighed, ja. Og så livets bog 5, det er rigtigt. Der står rigtig meget om det. Vi kan godt nå et spørgsmål mere, der kommer. Jeg tænkte på, altså, både med det spørgsmål, og om det er altså, det forfærdelige, hvis... Tæller på munden. Det er forfærdeligt, at man bliver voldtaget. Jamen, det må ikke holde nede i bunden af den. Så. At jeg tænker på det der spørgsmål, at det er forfærdeligt, at man bliver voldtaget, og det udløser den modsatte pol. Men på den anden side set, så er det hele jo skæbne. Altså, man har jo selv valgt at ryge ind i den konflikt der på en eller anden plan, fordi der er noget i det, man skal lære. Så at det er jo spørgsmålet, om det er forfærdeligt, eller jo set udefra fra i det almindelige livssyn, dagligdags livssyn, men i den større udviklingsplan, at der må det jo være sådan, at vi er den skæbne, vi får, er en del af vores liv i det hele taget. At vi har jo selv valgt det, det siger Martinus, men jeg ved ikke rigtig, hvordan det skal formuleres. Er der nogen gensvar på det? Og så blev der skidt. Det er svært. Jens Erik, kan du ikke prøve at give et bud på det? det kan jeg helt sikkert godt, og det er et emne, som ikke egner sig til nogle hurtige svar. Fordi vi er så opfyldt af offerhistorier og den der korte analyse. Så derfor så henviser jeg til bøgerne i mit svar. Fordi det kræver, at man selv sætter sig dybt ind i det her, i stedet for at få nogen til at forklare en, hvordan er det her. Fordi at det er et kæmpe studium, og det er en utroligt anden forståelse, end vi kender fra medier, og vores umiddelbare følelse, når vi oplever noget, der er så skrækkeligt. Vi sidder og snakker om det, som noget, man næsten ikke kan snakke om i det her samfund. Det er så betændt, og det er ovenkøbet noget, der fylder rigtig meget i medierne. Det vælter ud med alle de her. Det kommer,
og der er ikke nogen journalister noget, der sorterer det. Det kommer bare smak ud med små steder, og vi kan ikke rigtig bearbejde det som befolkning, så derfor så er det vigtigt, at vi husker på, jamen, der ligger bøger her, og man kan gå i dybden med det selv og forske i det selv, fordi det er ikke de hurtige svar på det her. Ja, man vælger ikke sin skæbne. Altså, man er ansvarlig for sin skæbne, men man vælger ikke sin skæbne. Fordi når man ikke har kosmisk bevidsthed, så ved man ikke, hvad man gør. Man ved ikke konsekvensen af sine handlinger. Så man kan ikke vælge, at nu skal jeg udsættes for det ene eller det andre. Men man er jo ansvarlig, og man kan jo ikke rammes af noget som helst, som man ikke selv har udløst energier, som kommer tilbage. Men det er ikke så, at man bevidst vælger det ene eller det andre. Det har vi ikke forstået. Men Jan, jeg tænker, at det under alle omstændigheder som udgangspunkt er forfærdeligt, og det skal jo også ophøre. Altså, så det næste lag i analysen er, at man selv måske har forårsaget noget, der har gjort det, men primært er det jo forkert, og det er jo noget, der ikke skal være på jordkloden. Jeg vil supplere med at sige, at det er jo noget, vi har tiltrukket på en eller anden måde, som man også siger på en anden måde. Men, og så sidder jeg og tænker, ej, det var helt forfærdeligt, hvad gør vi? Men det har vi jo været inde over. Hvad gør vi? Hvad kan vi gøre her? Vi kan jo bare bede om hjælp til forståelse, hjælp til forløsning, hjælp fra forsyn. Bare bede. Mit navn er Peter, og jeg arbejder faktisk med nogle af de unge mennesker, som har været udsat for de her ting. Og jeg er meget interesseret i det, Ingmar siger, at man ikke vælger det selv. Jeg tænker, at hvis man er kosmisk bevidst, så har man en meget større valg på paletten. Hvis man ikke er så bevidst og udviklet, så vælger man stadigvæk, men ens udstyr til at vælge er ikke så udviklet, derfor vælger man noget, der er på den vibration, hvor man selv er. Og jeg, det du siger med, at man, altså jeg finder trøst i, at de mennesker, jeg arbejder med, de har en skæbne selv. Så jeg tænker ikke, at det er synd for dem, eller det er noget. Jeg er bare med dem, med min energi. Og jeg ved selvfølgelig også for dem, det fortæller jeg ikke min pædagogkollegaer, fordi så jeg har også været igennem hele den der med flokmentaliteten. Men jeg finder trøst i det, jeg kan stå i det, fordi jeg ved, at det er deres skæbne, og jeg kan holde dem i hånden. Så jeg viser dem med mit væren i verden, at de kan støtte sig til mig. Så det, ja, det var egentlig ikke et spørgsmål, det var bare sådan en lille ting. Tak. Tusind tak. For en snes år siden havde jeg nogle frygtelige lidelser efter en operation, og jeg lå derhjemme i mit værelse. Jeg har jo kendt Martinus og alt det her, men jeg kunne ikke bruge det til noget. Jeg havde det helt og hæppet til. Så ringede jeg til min store Uffe i Esbjerg. Han havde en studiegruppe derovre. Så sagde han, Kaj, tænk nu på, at du får ikke en eneste lidelse, som du ikke selv har forårsaget. Og senere fik jeg en erfaring fra Johnny, hvor han sagde, tag imod lidelserne positivt, så positivt som du overhovedet kan. Vi kan godt høre. Og med kærlighed. It's okay. Ja. Og Johnny, som sidder lige der, min studiekammerat, han kom med nogle rigtig gode råd. Altså han har selv, må jeg godt sige, ikke, været med ledelse i mange år. Og
du skal prøve at slappe fuldstændig af og modtage lidelsen positivt, tænk på Gud, og så afbøjes den lidt. Nå. Menneskets verden. Ja, hvad var det, du sagde, Johnny? Det var... Det er positive tanker ned. Positive tanker. Ja. Og når der kommer en lidelse, så kan det ikke noget, som man har gjort hele livet. Åh, for satan, hvor er det ærgerligt, og hvorfor siger jeg? Man modtager lidelsen og siger, det er okay. Og det, når jeg er kommet igennem den, så er mine følelser lidt mere udviklet hver gang. Og det hjælper meget, Johnny og små. Ja. Jeg vil lige sige en kort ting. Ham, der ringede, det var Vipul fra Govindas. Han taler engelsk. Han kommer et kvarter forsinket. Han sidder ikke kan tage. Så vi lader lige samtalen køre et kvarter til. Vi kan lige have dialog et kvarter mere, så kommer han ned i den dør derovre. Og så vil jeg lige sige, det med bønden, og det kan jeg lige tale om. Martinus siger, at vi har jo bønden til at komme igennem lidelsen, komme igennem besværligheden, men ikke til mirakuløst at blive hjulpet. Det kan blive kun i visse tilfælde selvfølgelig. Men vi har den til at få styrke og mod og kraft og energi og få overblik. Det kan vi bede om, så vi kan komme igennem de lidelser, vi har. Så det var egentlig også det, du siger, ikke? Ja, og jeg skal bare lige tilføje, det hjælp. Det hjælp. Det hjælp. Det hjælp sgu. Det bliver nemmere. Ja, det bliver lidt lettere. Kan jeg fortælle lige, at du tog bussen ned til... Janne, vi kan ikke høre, så I er nødt til at lige at sende den. Vi kan måske tale højt. I skal tale højt. Kaj og jeg, vi har nogle aftaler om at mødes nede i Martinus. Og det er der, hvor at, han ligger begravet, det vil sige, at jeg ser ham. Og så skal vi have en kop kaffe, og vi skal have et stykke brød nede fra Sparkøbmanden. Og du tog bussen, for du kunne ikke gå. Du havde det rigtig skidt. Så sidder vi jo og indtager vores kaffe og vores ostebolle, og du har det rigtig dårligt. Og så fokuserer vi sammen på, at du skal integrere dig med din smerte, du skal acceptere den. Du skal sende nogle gode følelser ned til de steder, hvor du har det skidt. Og så skal du tænke med nogle gode følelser på din... Du skal sende energi ned til der, hvor du har det skidt. Og så kan du få det på afstand, og du sender jo energier ned. Og energier er jo en kontakt ned til dine mikroorganismer. Og så sker der jo det, at vi faktisk går helt ind til hovedbanegården. Så godt fik du det. Benene var gode. Ja, det er korrekt. Og vi gik ind til hovedbanegården. Det er jeg at sidde foran Martinus dragkammer, og jeg sendte, du sagde energi, jeg sendte kærlighed ned til mine egne ben. Tak for en dejlig historie om, at det ikke bare er noget, vi snakker om, men det er noget, der virker. Og jeg vil gerne understrege, at vi elsker spørgsmål. Nej, det er kommentar. Okay. Altså, at du sagde, Jan, at Martinus, han ville gerne have sig, han har skrevet værket uden indblanding for andre. Men der er en artikel, jeg tror, den hedder Tilbage til Våben, hvor der er en lang artikel af Aldous Huxley. Ja, og? Ja, ikke? Altså, så han har fået en anden også til at illustrere det, han fortæller i den artikel der. Altså et billede, eller hvad tænker du? Nej, en lang artikel af Aldous Huxley. Nå, hvor han sammenligner med, eller hvad? Ikke, altså, hvor Aldous Huxley snakker om våbne og ja. Våbenfabrikationer og alt muligt. Ja. Og den er i Martinus artiklen. Ja. Altså, det er Martinus selv, der har sat den ind. Han citerer den. Altså, ja. I del af hans artikel, ja, så citerer ja. Han Aldous Huxley. Ikke alene laver et citat, men har
hvor det er Silvia Aldous Huxley, der har skrevet en artikel, som Martinus har sat ind i sin egen artikel. Nå, på den måde? Ja. Ja. Det var bare en kommentar. Okay. Ja, det var men det jeg vil sige om det der, det vil lige sige til det, at Schultz han siger, det er, at alt hvad Martinus har skrevet ned, der er han sin egen indre kilde. Han har ingen henvisninger til alle mulige psykologer, psykiater og alle mulige andre. Han er sin egen indre kilde, fordi han er kosmisk bevidsthed. Men han kan godt henvise til, at nogen der har gjort det og det, og pege den over. Super, så fik vi det skilt ad. Yes. Ja. Ja, vent lige til, at jeg kommer med mikrofonen, så kan vi alle sammen. Hvis ikke I bruger mikrofonen, skal I tale meget højt. Jamen, jeg har bare lyst til at spørge den dame, der stillede spørgsmål omkring dyrene. Hvad du selv har gjort af overvejelser, siden spørgsmålet er kommet til dig? Hvis du vil svare på. Ja, det vil jeg godt svare på, fordi de overvejelser, jeg har gjort, det er, at hvis vi ingen fugle har, så har vi ingen insekter til vores planter, så har vi ingenting. Så det er for mig ligesom blevet til håb. Altså, vi har jo brug for insekterne. Og hvis vi ikke har fugle til at spise dem, så får vi måske for mange. Så jeg har virkelig mange overvejelser, så det kører sådan lidt. Og det kom selvfølgelig af, at vi var i snak med en omkring med, som var fanatisk kødspiser, og vi var vegetarer. Og så er den poppet op siden, så den har jeg virkelig spekuleret på. Så det er ikke fordi, så længe jeg har tænkt på det. Men den kører lidt i, hvad sker der? Så vi har brug for fugle, og vi har brug for insekterne. Ja. Må jeg kommentere det? Jeg så en udsendelse for... Er der lyd på den her? Ja. Okay, I kan høre, hvad jeg siger. Hvad hedder det? Jeg så en udsendelse om jordens oprindelse, om dinosaurerne er 100.000 år osv. Og så blev der lavet en oplysning over, hvor mange de der naturkatastrofer, der er sket på jorden. Det var ikke kun dinosaurerne for 64 millioner år siden. Der er sket 5 masseudslettelser på jorden. Og de arter, der var fra begyndelsen, og dem, der er tilbage i dag, der er kun 1% tilbage. 99% er allerede udslettet. Så det vil sige, at vi skal nok vende os til tanken om, hvad meget af det, der er på jorden, skal slet ikke være. Det er hele tiden under udvikling, og det vil jeg for udmødt, det har overrasket mig meget. Altså insekter er sådan 1% tilbage, fugle 1% tilbage, de forsvandt alle sammen. Det er stort set forsvundet alle dem, der var for mange år siden. Så, og fuglene, tænker jeg, vil stadigvæk leve et godt stykke tid her nu. Og han siger også om insekterne, de er jo kun på, insekterne har deres egen planet, de er kun på besøg her, så vidt jeg husker. Han skriver i det der store trappesymbol, hvor fuglene er der, og insekterne er der, det er i en af symbolbøgerne, symbolbog 4 eller sådan noget lignende, tror jeg det er. Der ser man alle de der linjer, menneskene, dyrene, fuglene osv. Og der er insekterne, det er bare lige forbi nogle millioner år, så er de væk, eller hvad det nu er. Og det er det samme med, fuglene har sikkert også deres linjer, deres fugleplanet. Altså, man skal prøve at studere DB verdensbillede 4, eller 3 eller 4, der står det. Vi har brug for insekterne til at sprede... Ja, vi har brug for insekterne, siger Connie. Selvfølgelig har vi brug for insekterne, men vi kan, altså mange ting forsvinder jo en eller anden årsag. Og så siger vi, at de forfærdelige forsvinder alle sammen, løven forsvinder, og alle de andre ting, de forsvinder, de skal forsvinde. Og hvorfor de skal forsvinde, det er et godt spørgsmål. Jamen, nu har jeg mikrofon, så kan jeg bare lige supplere. Ja. At Martinus havde jo et indlæg i dag, hvor vi hørte ham fortælle om, at der kommer nye plantearter. Og derfor skal vi hele tiden huske på, at der er styr på det. Så ham kødspillende, du snakker med, han vil gerne fastholde status quo og ønsker ikke at se de nye muligheder. Og har ikke fantasi til det. Men de nye selvbestøvende planter og i det hele taget planter, som har helt andre vilkår end det, vi har nu. Vindbestøvning og i det hele taget. Så kan man enten tro på det, eller forstå, at der er en plan, og ting ændrer sig. Så at vi skal ikke fastholde noget eller begræde udviklingen, fordi der er helt klart tanker. Og der sidder nogen oppe i visdomsrådet lige nu og udformer nye plantearter til os og sender ned. Så det er helt en god vej i det. Jeg har fået en ny mikrofon, jeg håber ikke den runger for meget. Ja, lad os få et spørgsmål mere. Men tak for uddybningen af det her emne, det var rigtig godt. Tak.
Jeg er så nysgerrig, at jeg ikke har fået noget at tale med jer. Jeg ved, jeg er oppe fra Sindal, hvor det var direkte. I er oppe fra Børglum Kloster, eller hvor I er fra? Tæt på. Tæt på? Ja. Kan I ikke lige fortælle jer om jeres baggrund? Kan du ikke fortælle lidt om, hvad I kender til Martinus og alt det der? Jeg er bare så nysgerrig. Jo, tak. Altså, min morfars onkel, det var Martinus, så jeg har en meget smuk sjælsavn med her. Og jeg hørte faktisk om Martinus første gang, jeg var 33 år gammel, og der står du på scenen i Aalborg. Og det var faktisk der, jeg opdagede omkring Martinus, og så var jeg med min mor, fordi hun har jo nævnt det nogle gange, men det var først, da jeg sådan fattede, hvor stort det var. Ja. Og så har jeg sådan læst lidt om ham siden, og gået til foredrag i Sindal. Ja. Nu bliver jeg jo nok helt nervøs. Nej, det skal jeg jo ikke. Jeg er bare nysgerrig. Har I studiegruppe deroppe, eller læser du bare selv? Jeg læser bare selv. Ja. Ja. Og det er med? Jamen, for mit vedkommende, så er det... Så der har været mange veje i forhold til Martinus. Det er alt muligt andet, jeg har læst inden Martinus. Ja. Og mit, det er jo nok 15 år tilbage. Ja. Så delte den med min tvillingbror, og han er stor Martinus-fans. Ja, så ham og jeg har delt glæder igennem det, vi oplever. Ja. Og det er mest optaget selv, det er mit kvantesel og mit kvantefelt. Hvordan jeg laver samspil i det hver eneste dag. Ja. Det er at bygge oven på dagligdagen, ja. Ja. Og opleve den kærlighed, der kommer til os hele tiden. Når vi forstår, at det er i dagligdagen, at alt skabes, og at man ser, når man står op, alt det smukke. Så det er igennem den måde, jeg får Martinus ind, kan man sige, og via Vibekes og min tvillingbrors sparring og snakke. Så igennem taknemmeligheden til det, ja. Så ser jeg jo alt synkroniteten, som startede i morges med tal nummer 21, mm-hmm. som vi har så mødtes hele vejen, og vi drøftede, inden vi kom over, hvad symbolet 21 var, uden vi vidste, vi skulle over og se symbolet 21. Vi kørte på hovedvej 21. Vi kørte bagved en tømrermester, som havde nummer 21. Så vi oplevede 21 fra Jylland og så herover til. Og her så vi en symbol nummer 21. Så kom oplægget med 21, som samskabte noget i os. Ja. I vores celler. De 40 billioner celler, vi har. Og forståelse af det, hvad en kraft vi har i os. Den blev meget stærkere. Det er jo tegn, der vil noget. Det er et stort tegn, ja. Og det er jo den der bevidsthed på, der er tegn. Det er jo den, der gerne skal komme mere frem, at vi skal have bevidsthed på tegnene, og ikke på os selv, men på tegnene. Fordi så forstørrer vi vores eget celleniveau. Ja. Og det tager jo tid, før vi får det. Men des mere vi åbner op for det og fortæller om det, des mere sker det i det dagligdagen. Så vi er dybt taknemmelige for alt det, vi oplever. Ja. Dejligt at høre. Ja. Må jeg lige spørge Vibeke, hvornår var det, du så det der foredrag i Aalborg? Det er 12 år siden, jeg mødte dig i Aalborg. 12 år siden? Ja. Okay. Og du har ikke ændret dig en tøde. Okay. Jeg er ikke blevet bedre. Okay, det er godt. Jeg kunne mærke dit blik brænde i nakken resten af dagen, når nu jeg gik rundt, så du... Der var noget med det der, det skal jeg finde ud af, hvad det var. Ja. Kan du huske, hvad jeg talte om på det tidspunkt? Nej, du fortalte bare om hvad det var. Ja. Den her elkærlighed. Ja. Og jeg vil sige, at jeg har praktiseret det hver dag lige siden med at sprede kærlighed og healing og glæde. Ja. Mm. Var det nede på standen eller til et foredrag? Nej, du stod på scenen. Nå, på scenen? På din stand, ja. Okay. Mm. Ja, spændende at høre. Meget spændende. Er der nogen andre, der har lyst til at fortælle en historie? Tak for, at I delte det. Ja. Det kan vi lige være, vi kan trække en lille øre, indtil maden kommer om 5-6-7 minutter. Ja, så vi skal lige have, se om der er et par ekstra spørgsmål, vi kan hænge ud af en eller anden, der kunne sige et eller andet. Jeg vil lige bruge dig, Jens Erik. Du vil jo fortælle, kan du ikke for kort fortælle den åbne forsamling, hvordan du stødte på Martinus? Bare kort.
Jamen det har jeg jo lidt gjort, i og med at jeg fik de her bøger af en fyr, I selv kendte, hvem er. Men jeg kan da godt tilføje, at... lidt tættere på, Morten. Ja, godt. I 1981, få måneder efter, at Martinus forlod det fysiske plan, så er jeg på en cykeltur med min ene bror og min søster. Vi er over fra Jylland, og vi skal over til Sjælland og se alt muligt nyt. Og vi er jo optaget det her med økologi og biodynamisk noget, så vi er ude og arbejde på en biodynamisk gård. Vi tager op og besøger Troels Østergaard, som er ved at etablere praktisk økologi og skide på hans komposttoilet. Og vi er helt taget sådan rundt og se den nye verden. Vi har en anden impuls, og søskende, vi skal ud og se det nye. Vi ved, det bestående, det er en serie. Skal vi holde den på måten igen? Ja, undskyld. Så vi kommer også lige forbi Klint, 1981. Og mine ældre brødre og søstre og bror ender at høre foredrag. Og jeg er 13 år, og jeg fatter ikke en brik. Men jeg sidder ude i køkkenet og skræller et grøntsager. Og synes, det er en god stemning, og tænker, nej, der er ikke langt her. Og vi er ude at se solnedgangen fra Klint. Og det gør et kæmpe indtryk på mig, følelsesmæssigt. Men ikke intellektuelt, der var intet, der ligesom kunne fange mig på det. Og vi cykler videre rundt, men det er et lille postkort i mit liv. For min opgave var ud at lære en masse ulykker, og det gjorde jeg så. Så jeg kunne få så meget smerte og lidelse ind i mit krop, så jeg kunne begynde at åbne op for visdom og viden og være desperat efter forklaringer. Og min bror, han har så fået et lille billede af Måns Møller. Den der søde tegning, hvor en mand i pænt tøj går op ad et bjerg med en trækvogn. Måske nogen har set det. Og på den trækvogn, der er der en masse små kasser. En er hovmod, og en er begærlighed, og en er selvglæde, og alle mulige ting, han slæber op med. De der kasser skal symbolisere sådan en tyngde, han skal kæmpe med for at komme op med det, han egentlig gerne vil opnå, men det står i vejen for ham. Og det billede der, jeg behøvede ikke at læse en masse tykke bøger om Martinus, jeg kunne simpelthen se det billede. Der var så meget fuldstændig logisk forståelse, så det plantede noget i mig, så jeg havde på en eller anden måde et eller andet lille spire, som jeg så fik med mig i livet, og som så udfoldede sig eksploderende, da jeg så fast var i stand til at kunne tage det tredje sentiment ind. Ja. Så det var sådan bare en fortælling om det. Jeg siger ikke, kan du, hvis ikke der er nogen andre spørgsmål, det er, jeg synes, jeg skal gå over og give mikrofonen til Kai, fordi han har kendt Martinus siden han var 12-13 år. Det synes vi, han skal have lov til at fortælle. Han går over studiegruppe, Kai. Han er nok den, der har kendt Martinus længst. Kan du ikke lige fortælle lidt, Kai, om Martinus og dine oplevelser, da du mødte ham op i Klint? Du har på ferie deroppe mange år. Kan du ikke lige fortælle dig dit indtryk af Martinus? Mit indtryk af Martinus, det var i... Jeg var 13 år i 1944, da jeg sammen med min mor kom til det første foredrag igennem hendes bedste ven, en healer, Viggo Greve, og hans kone, og vi begyndte der. Jeg blev straks fanget af det, og min mor havde aldrig nogensinde nydt alkohol eller røg eller noget, og vi blev vegetar lige med det samme. Og så kan jeg lige springe frem til, at jeg blev inviteret op på sommerferie i Klint af Martinus og Gerner Larsson i 3 uger den sommer i 1946. Og der var jeg sammen med skuespilleren Preben Uglebjerg dengang, han var også deroppe, og en designer. Og vi oplevede så Martinus i dagligdagen. Han sad for bordenden ved alle måltider kl. 8, 12, 6 præcis. Så var vi til måltid. Og så sad han der for bordenden, og så fortalte han sjove historier. Ej. Aldrig nogle gamle historier, men altid noget aktuelt,
som han var så sjov og charmerende, og det var så skægt, han sad der på bordet. Skal jeg fortælle den sjoveste? Han sagde, at der var et foredrag, hvor der sad en pæn, velklædt herre, ældre herre, på forreste række, og så bemærkede Martinus, at han langsomt førte hånden ind under jakken, og så sagde, tænkte Martinus, jeg skal da vel ikke dø nu. Og så trak han noget metal frem, og det blev længere og længere. Det var et hørerør. Og så grinede han, og vi grinede alle sammen, og han kom med så mange sjove ting. Altid noget fra dagen før, eller sådan. Og så efter foredragen, så gik ham og han og Gerne Larsen tur aftenforedrag. Nej, jeg havde en blodprop for en måned siden, og jeg har haft nogle stykker efterhånden. Så nogle gange så... Men det kører nogenlunde lige. Men de gik tur. Martinus snakkede aldrig om noget som helst, om vores, hans, alt det, han havde skrevet. Vi lavede sjov, og så efter aftenforedrag gik han en lang tur med Gerne Larsen, som havde siddet og skrevet fortælling ned og forskellige ting. Det var så der, de ordnede alle praktiske problemer. Men klokken 5 om morgenen, jeg boede i et værelse tæt ved hans, så klappede maskinen. Klokken 5 stod han op hver dag, og så kunne vi høre blap, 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 ding, blap, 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 ding, og det gik stærkt. Skal jeg love for. Og så klokken 8 sad vi der ved morgenbordet, og han gik ret hurtigt op og skrev videre hele dagen. Og igen om eftermiddagen, måske gik han en lille tur en enkelt gang, men om aftenen så slappede han af, og så kom han ned i feriekolonien, som det hed dengang. Og så kunne vi snakke lidt mere om og sådan. Det var nogle af de små glimt. Der var mange gange, hvor han var med til foredrag eller til underholdning og morede sig rigtig pragtfuld hver gang, der var alt muligt. Ja. Tak, Kai. Jo, ja. Vi kommer med. Tænker, Kai, du skal skrive den nye, jeg vil bede dig om at skrive den nye verdenskultur lidt mere om dengang, du kendte Martinus som 13-årig, det er 14-årig. Jo, men den næste, der er nogle måneder nu, ikke? Okay, ja, ja. Ja, den er på vej. Den er på vej, tak. Den er begyndt. Du skal lige give mikrofonen videre. Ja, nå, det er skor. Nu får vi lige sat buffeten, veganerbuffeten op på bordet, og så om cirka 10 minutter, så er der mad. Tak for alle spørgsmålene og snakken. Nu giver vi en hånd til hinanden.